Ja, jeg vil gerne vise sammenhængen mellem de forskellige typer af mekanisk energi ved en skater på en rampe. Herude i siden har jeg et diagram over de forskellige slags energier. Og når jeg sætter min skater op på rampen, sådan her, den er lidt for langsom, det behøver han ikke, så kan man se udviklingen af de forskellige slags energi. Man ser herover, at den totale energi, det vil sige den samlede mekaniske energi, vil hele tiden være total, eller vil hele tiden være konstant. Samtidig kan man se, at når han er helt oppe på den ene side af rampen, som for eksempel her, så er den potentielle energi cirka lige med den totale energi, og den kinetiske energi er altså 0. Når han så kører ned i bunden af rampen her, så al den potentielle energi omdannes herved til kinetisk energi. Og ligeledes når han så kører op på den anden side, så omdannes den kinetiske energi igen til potentiel energi. Hvis jeg gør hans masse større, sådan her, så kan man se herovre på diagrammet, at den totale energi den stiger. Det vil sige, at der er både en højere kinetisk energi, når han er nede i bunden, og en højere potentiel energi, når han er oppe på rampen. Og det kan man jo også underbygge med, at hvis man kigger herover på vores formler for både kinetisk energi og for potentiel energi, at de begge to afhænger af massen, og det vil sige, at hvis massen bliver større, så bliver selve energien også større. Han glider lige nu, således at al den kinetiske energi omdannes til potentiel energi, og al den potentielle energi omdannes til kinetisk energi. Det her, det skyldes, at der ikke er nogen friktion. Hvis jeg sætter ham på rampen igen, og så siger, at der skal være en søjlegraf, og så siger, at han gerne må have friktion på rampen, så kan man herovre på vores diagram se, at den potentielle energi og den kinetiske energi, den omdannes langsomt til termisk energi, og skateren vil til sidst stå stille hernede på rampen, fordi der er friktion, og energien hele tiden omdannes lidt efter lidt til termisk energi. Så vil jeg prøve at se, hvad der sker, hvis jeg har en skater, og jeg hvis han altså falder i frit fald. Hvis han falder i frit fald, så kan jeg se herude på mit diagram, at jo højere op jeg tager ham, jo højere bliver den totale energi, og altså lige nu den potentielle energi. Så tager ham lidt ned, så bliver energien mindre. Det her, det kan man også se ud fra den formel, vi har for potentiel energi, at den afhænger af højden. Det vil sige, jo højere han er oppe, jo større bliver den potentielle energi. Hvis jeg slipper ham, nu vil jeg lige have ham på langsom. Hvis jeg slipper ham heroppe fra, så kan man se herude på diagrammet, at den potentielle energi omdannes til kinetisk energi, og i det han lander på jorden, omdannes al den mekaniske energi til termisk energi. Og der er nu ikke længere nogen kinetisk energi, som er bevægelsesenergi, fordi der er ikke længere nogen bevægelse, og derved, som V står for, der er ikke nogen hastighed, og derved er der ikke nogen kinetisk energi, og samtidig er der ikke nogen højde, og derved er der ikke nogen potentiel energi.